der ilden. Og det er fingrene, der laver arbejdet nu. Kom! Rigtigt. Sløjfeløb. Fingrene arbejder. Godt spillet. Oj! Ja! Nej, det var faktisk. Oj! Spillet godt. Ja. Godt spillet. Ej, hvor er det irriterende, at jeg ikke fik filmet det der mål. Det er så flot spil. Ej, hvor er det godt spillet. Oj. Ned i hjørnet. Se Rasmus. Hvad var det der? Fanden, hvor er det ham der? Godt. Ikke banen. Det. De løber ikke med. Oj. Hvad hedder det? Ej. Det er også det. Godt. Stille og roligt. Og så til rød. Alex er også med. Derhen. Godt, fint. Rigtig arbejde. Godt spillet. Okay. Hvor fint. Godt, Mik. Falde ned, ja. Så er Jakob der. Oj! Godt spillet! Ej! Oj! Shit! Godt, Jakob. Så skal det løbes. Oj! Ja! Sådan! Ja, jeg har godt set det. Hvor er det virkelig kæmpe måde, hvad? Godt spillet. Oj! Ej, det var ellers. Oj! Kom igen! Godt spillet. Rigtig godt spillet. Bare træk tiden for sig. Stille og roligt. Sjovt. Højre ben sidder der. Oj! Godt spillet. Også overblik. Ja, virkelig. Virkelig godt spillet. Oj. Tag den. Godt, Rasmus. Godt spillet. Hvis du gør sådan der, så gør det ondt. Men lige så snart du bare bruger hånden en lille smule, så gør det jo ikke ondt. Og hvis du skal gribe en bold, så skal du ikke have flad hånd, så skal du. Det er rigtigt. Godt.
noget. Øj! Godt! Indover! Kom så! Ja! Ej, hvor er det godt. Øj! Kom igen! Nej, den er tæt på. Bag målet. Tag den bare. Ja, godt spillet. Tilbage. Ui. Øj. Godt. Ja! Nej, jeg tror, det er der. Og så ej, ellers godt. Så skal den være der. Ej. Ej. Så er der en ro på. Bolden arbejder, kom! Op i hjørnerne! Rigtig P! Tilbyd igen, kom! Ej, det er godt spillet. Fræk spillet. Trykke! Ej. Godt. Stille og roligt. Godt spillet. Nu! Nej! Ja, jeg siger ikke noget. Det tror jeg heller ikke. Nej, hvor ti stille. Please, ti stille. Hvad? Det er fordi det var så dumt, det du Åh! Var det vigtigt? Det var bare et uheld. Jeg tror fordi, at det bliver stedet op. Men dommeren sagde også, det var så fordi, Ej, Jakob, din store. Så skal den være der. Øj, så så hold. Hvad siger du? Sina? Godt så, Jakob. Hente to. Så skal den være der. Oj, det er da godt. Tilbage igen. Hvad var det? Hov.